I sidste episode fik vi altså købt Alexandro til klubben, vores officielle første signing nogensinde i den her karriere mode. Og ja, inden at I alle sammen begynder at kommentere på det, det er en ny baggrund der, fordi jeg officielt er flyttet hjemme fra. Det vil jeg ikke fortælle alt for meget med den her video her, fordi det er ikke det, det skal handle om. Jeg vil selvfølgelig komme ind på det andre gange, og så vil der også komme en house tour på et tidspunkt. Men for nu, det er bare lige så I klar over det. Ja, det er sådan her, det kommer til at se ud fremover ved mig. Vi lige ud med at have en kamp her mod Al-Hilal. Vi vandt altså den første kamp mod Guangzhou, og Remazid tabte så over sig nok til Al-Hilal her. Det er den, vi skal spille mod nu. Jeg begynder at stille en holdopstilling her, og så vil vi egentlig bare tage den derfra. Jeg vil også hurtigt sige tusind tak for den support, jeg har fået på episode 1. Det er fuldstændig vanvittigt at se, at der er så mange, der faktisk ikke nok bare er interesseret i at se FIFA, men faktisk også interesseret i at se karrieremål, fordi jeg synes faktisk, det er meget sjovt at lave. Så ja, uden videre, jeg bare lige sige tak for det hurtigt, og lad os egentlig bare hoppe direkte ind i episoden. Vi kører præcis samme formation og ikke mindst holdopstilling som sidste gang, bortset fra, at vi har fået Alexandro ind på venstrebakken, selvfølgelig vores nye transfer. Udover det, er det præcis som det var sidst. Og vi prøver igen på det her verdensklasse her, fordi jeg prøvede det sidst, vi vandt godt nok, også selvom det var lidt svært. Men jeg vil gerne se, om altså hvordan vi kan fortsætte med ligesom at spille på det her niveau. Så ja, lad os egentlig bare hoppe direkte i gang med kampen. Det er faktisk rigtig godt spillet. Ui, vi har masser af plads ud til den her side ude på kanten her. Lad os egentlig bare, ja okay, jeg troede. Okay, what a goal, Hazard. Jeg så måden, man løb ud, så jeg troede, jeg egentlig bare ville skyde ud fra, men så baiter han mig faktisk lidt og løber tilbage med det samme igen. Det kan så være fuldstændig ligegyldigt, når Hazard sparker den der ind. Absolut ingen idé om, hvordan det lige kunne altså gøre. Er du sindssygt et spark? Okay, fair nok. Allerede den til os. Stærk vundet, vi lægger den af til Kovacic. Ja, okay. Ja, jeg ved ikke. Jeg er ikke så glad for at skyde med ham. Higuain har den her til gengæld. Han kan godt sparke ud fra. Lækker finte. Og skyder lige forbi stolpen. Vi ser Willian derude. Ja, okay. Han fortsætter så ikke løbet. Vinder bolden alligevel. Frem til Jorginho. Skyder ud fra. Og igen går den lige forbi stolpen. Okay, det var simpelthen en smålmand, der redde den, må det være. For vi får et hjørnespark på den. Er du gal? Et spark alligevel. Fordi jeg er godt klar over, at Jorginho ikke er sådan den bedste til at sparke, men er du så sindssyg en redning af målmanden der. Prøv at finde Higuain derinde måske. Ja, den kommer lige lidt for højt til ham. Jorginho igen. Hvorfor ikke? Derfor. Eden Hazard. Finder Kante videre til Jorginho. Lad os prøve sparket igen. En lille føl inderside der. Og igen er det altså deres keeper derude med en redning på et spark fra Jorginho her. Lad os lige få den i langsomt der. Han kommer ikke sådan helt om bag bolden, men alligevel det der lille chip, den får, og målmanden er selvfølgelig nødt til bare at puffe den væk. Haller her går vi altså på 1-0 til os, og altså, lad os bare holde benene om, at vi sidder ret meget på kampen her. Lad os lige tjekke kampfaktoren en gang. Ja, så de har haft et skud. Jeg kan ikke engang huske, hvad deres skud var, og vi har så haft fem rimelig gode forsøg endda. Jeg føler, det er sådan en kamp her, hvor vi har. Det siger jeg nu, og så taber vi sikkert alligevel, men jeg føler, at vi har sådan godt styr på den nu, så derfor kunne vi måske også godt prøve nogle andre spillere. For eksempel sådan en som Ross Barkley i stedet for Kovacic, for det kunne være, at vi skulle til at prøve at bygge rundt mellem de to sådan i løbet af sæsonen. William har også fået nogle minutter, men han vil jeg gerne fortsætte med. Jeg vil gerne prøve Giroud op foran, fordi det er heller ikke sikkert, at Higuain kommer til at spille hver kamp, så vi lige se, hvad Giroud kan tilbyde. Det er godt spillet. Ui, hvor er det? Bare klasse spillet, og Barkley er lige kommet ind, og så laver han den der aflevering til Willian i dybden. Det er sådan nogle ting, jeg vil se. Det er sådan noget, vi slet ikke fik set fra Kovacic i første halvleg. Og så går Ross Barkley og alle bare lige ind og laver den. Det er så godt fundet, Willian vinder som på en tallerken, altså. Og den der sprækker han bare kødet ind, og dejligt, vi også lige får et ekstra mål ind. Det føler jeg, vi har fortjent. Så har vi masser af plads herinde foran. Vi mangler sådan lidt et løb. Giroud får bolden, så er det Jorginho selv, der tager løbet. Eller, okay, Kante for den sags skyld finder Hazard ud på kanten. Indlægget der, det er absolut ingen idé, hvem det var til. Oi, Alexander. Ikke fordi vi har set særlig meget til ham i den her kamp her, faktisk. Jeg havde næsten ikke glemt, at jeg havde signet ham lige, da han fik bolden. Der så var sådan, at, nå ja, vi har sgu da købt Alexander. Respektlig finder Azpilicueta her. Af alle spillere Azpilicueta. Ja, okay, det er så godt, at han er forsvarsspiller og ikke angrebsspiller. Oj, og vi holder den i luften. Den skal næsten prøves. Det vil have været sundt ikke at prøve den der. Jeg har lige lidt tid tilbage nu. Ikke fordi det betyder så meget, men selvfølgelig så vil jeg bare gerne sådan blive ved med at køre de her rotationer her. Så vi skifter Pedro ind i stedet for Willian. Loftus-Cheek i stedet for Jorginho, der har spillet en fantastisk kamp. Skal jeg lige understrege. Alonso ind i stedet for Alexandro. Og Andreas Christensen ind i stedet for David Luiz. Han er mest træt. Og det er godt nok et godt indlæg der. Godt, de ikke får med ud af den. Skal de måske lige have en enkelt at gå hjem på her.
Det ligner det ikke. Vores forsvar, de har gjort det fantastisk i den her kamp her. Det ligner også bare, at den nok bliver fløjtet af her. Det gør den også 2-0 til os. Fuldt fortjent. Og den her kamp, der sidder vi fuldstændig på den. Altså, vi har alle chancer. De har meget få skud her og der, men ellers så er det os, der sidder fuldstændig på den der. Så det er faktisk rigtig positivt, og en rigtig positiv kamp, hvor vi kan tage mange positive ting med. Videre til transfers. Vi har modtaget et tilbud på Willian her, som vi modtaget to bud. Okay, vi havde først et tilbud på 40 mil fra Barca. Jeg kan ikke engang huske, hvad jeg gjorde med den. Jeg tror, jeg prøvede at få lidt mere for den og for ham, og det gad de ikke rigtig. Vi har fået et bud på 28 mil fra Spurs. Jeg tænker, at vi kan i hvert fald godt prøve at uddelegere et tilbud, hvor vi siger, altså vi vil egentlig bare gerne starte med at byde 40 mil, og vi vil heller ikke gå under 40 mil for den sags skyld. Jeg tror bare, det er det, vi gør, og så må vi se, hvad der sker. I sidste episode fik jeg en del kommentar fra folk, der blandt andet foreslog mig at sælge Eden Hazard, fordi man skal selvfølgelig gøre det mere realistisk, for jeg har jo sådan set solgt ham i virkeligheden, så I get the point. Grunden til, at jeg ikke har gjort det, når jeg har lavet Kongen af Premier League, så skal det forestilles, at jeg tager dem i en sæson, hvor det skal forestille, den sæson lige er startet, det vil sige, at vi taler sidste sæson, altså i virkeligheden. Og der havde vi jo, kan man sige, der havde vi jo Hazard. Jeg kan sige, det giver selvfølgelig nogen mening, fordi hvorfor har vi så Higuain? Fordi han fik vi jo tænkt sig først til januar, og ja, det ved jeg godt. Men det er bare lige for at forklare, hvorfor jeg ikke har gjort det sådan før. Så det er simpelthen bare fordi, jamen, vi forestiller os, at jeg tager den fra sidste sæson af, og der bare har Hazarden det der truppen. Men jeg ved ikke helt, hvad jeg skal gøre her, fordi jeg kan selvfølgelig godt forstå pointen, men et eller andet sted. Selvfølgelig også, at det vil være en for stor ting at skulle sidde og fokusere på. Så skal vi sælge Hazard, og vi skal til at finde en løsning, eller altså en erstatning til ham. Så jeg tror ikke, jeg vil gøre det umiddelbart. Jeg er ked af det, dem der har foreslået det. Jeg kan godt forstå jeres forslag, men ja, personligt giver det bare ikke rigtig nogen mening i den her serie. Så jeg håber, I kan forstå det. Ligeledes har jeg heller ikke for eksempel tænkt mig at hive Pulisic tilbage fra hans leje. Fordi ja, så kunne man sige, okay, så kunne vi også godt bare have Pulisic inden, fordi det vil vi også have for næste sæson. Men igen, vi taler fra starten af sidste sæson. Så ja. Det sagt, så fortsætter vi med lidt transfers her. Vi har simpelthen modtaget et bud på Andreas Christensen fra Monaco på 21 mil. Det er ikke for sjov, sådan et tilbud der. Problemet er, at jeg har tænkt mig at gøre Andreas Christensen til fast inventar her i klubben, og han skal egentlig være en fast, i hvert fald som minimum, rotationsspiller. Derfor er jeg overhovedet ikke interesseret i at sælge ham. Beklager. Right, det er tid til at kigge på lidt transfers fra vores side af også. Jeg har tilføjet nogle spillere her til ønskelisten, hvor jeg tænker, at det er nogen, der kan gå ind på vores hold og give lidt af det, jeg mangler. Den første her, det er altså ham her, Kai Havertz her, som er meget populær i Ultimate Team. Mange bruger ham som generelt faktisk på angriber, og jeg tænker, det er sådan en plads, han måske også kunne spille for os, eller kant, eller offensiv midt. Der er faktisk sådan lidt af værd at komme for. Efter ham. Man skal selvfølgelig nok ud og give lidt mere end hans værdi, fordi ja, han har det her høje potentiale her, og han er ung. Den anden, jeg kigger på, det er Lalla her til højrebakken, fordi igen, jeg vil gerne have en ny højrebakke i stedet for Azpilicueta, så han kan komme ind og spille på midten i stedet for. Der har jeg kigget på både Lalla og Florenzi. Til angriber har jeg kigget på først og fremmest Werner, og så har jeg kigget på Dybala her. Dybala står godt nok som offensiv midt, men igen, vi ved altså godt, at han kan godt spille angriber også. Så måske en af de to kunne være gode at få ind. Og sidst men ikke mindst, så har jeg kigget på Nainggolan til midtbanen. For en ekstra CM, men jeg ved godt, at han er lidt gammel, men han er god, og han kan det, jeg skal bruge på en midtbane, så jeg kunne godt overveje at prøve at byde på ham. Men for nu, det er de folk, som jeg egentlig har tilføjet, eller de spillere, jeg har tilføjet til min ønskeseddel. Jeg vil bare lige vise dem hurtigt, fordi nu vil jeg så selv gå ind. Det behøver jeg ikke at sidde og se på. Jeg vil bare gå ind og komme med nogle bud på dem, og så vil jeg selvfølgelig vende tilbage til jer, når jeg ved lidt mere omkring de forskellige spillere. Okay, lige en hurtig opdatering. Jeg har budt på alle de andre spillere, jeg sad lige og gjorde det. Nu kan jeg så nå til Nainggolan. Han kan man desværre ikke byde på, fordi det giver selvfølgelig mening. Det kunne jeg sådan set godt have gættet mig frem til. Han er jo lige skiftet til Inter, eller det var han i starten af sæsonen, så ja, det bliver desværre ikke til noget. Nok om det, det skal jeg nok vende tilbage til senere. Vi har altså først og fremmest en kamp her mod Real Madrid, og I skal lige se stillingen her først og fremmest. Det er faktisk meget, meget, meget spændende, fordi Real Madrid og os, vi møder hinanden. Al-Hilal møder Guangzhou. Der er faktisk en chance for, at vi slet ikke går videre fra gruppen her, fordi hvis vi taber til Real Madrid, og Al-Hilal vinder stort nok, eller vi taber stort nok, så kommer de faktisk foran os. Jeg tror i hvert fald, det er sådan. Jeg ved ikke, om det er indbyrdes opgør, de går ud fra, eller om det er bare ren målscore. Fordi hvis det er indbyrdes, så kunne vi videre ligegyldigt hvad. Hvis det er målscore, så kan det godt være, at vi rører ud, hvis vi taber. Men lad os nu bare gå ind og se, hvad der sker. Holdopstillingen her er næsten den samme. Jeg har lavet to ændringer, og det er altså først og fremmest, jeg har sat Barkley i stedet for Kovacic. For det første, så kom Barkley til mig og sagde, at I ved, den der beskyttende form, at han gerne vil spille næste kamp. Og skal jeg være helt ærlig,
Han gjorde det godt i sidste kamp, da han kom ind, så jeg tænker, lad os prøve at få ham ind i stedet for Kovacic. Lad os se, hvad han har at byde på, når han får lov til at starte inden. Og så har jeg også smidt Zappacosta ind i stedet for Azpilicueta. Det er egentlig bare fordi, Azpilicueta var blevet en lille bitte smule træt. Og Zappacosta, ja, vi kommer nok ikke til rigtigt til at bruge ham, men jeg vil bare lige se, sådan, hvad han kan tilbyde på den højre bak der. Og nu jeg sidder og kigger på det, tænker jeg, at vi måske også lige burde få Andreas Christensen ind i stedet for Rüdiger, så Rüdiger også lige kan få lov til at slappe lidt af. Det, jeg har tænkt mig at køre på verdensklasse igen. Man kan sige, at nu er det gået godt i to kampe, og specielt i sidste kamp gik det rigtig, rigtig godt på verdensklasse. Men nu er det trods alt også et meget bedre hold, vi møder i Real Madrid her. Så jeg vil lige prøve at se, det her er måske en god chance for nu at teste, jamen, hvordan klarer jeg det mod de bedste hold på verdensklasse. Så lad os se, hvordan det kommer til at gå. Det er lidt satset. Det er meget satset. Op til Christo her. Og okay, Lucas Vazquez med det sidelandsakse hold, der er op alligevel. Indlægget Zappacosta skal han selvfølgelig have styr på, og ja, han vælger så at hætte den lige ud til modstanderholdet. Det er jeg ikke nødvendigvis så stor fan af. Det er også svært at komme af med bolden her. Hold da op. Vi har utrolig svært ved at komme af med den. Vi har virkelig svært ved at komme af med den. Come on, mand. Det er vildt så svært, vi har ved at komme af med bolden. Det er fuldstændig vanvittigt. Der er ingen spillere at finde op foran. Det er lige ved, at de bringer sig på den eller deres, men det er godt nok også en fantastisk redning af Kepa. Det er lækkert. Det er lækkert spillet her. William er afsted. Lad os egentlig bare prøve. Skuddet William der, og den går ind. What? William 1-0 skruer vi til her, og han laver en vanvittig salto, eller baglandssalto, som jubelscenen. Sindssygt et mål, han får scoret der, William. Det lignede, den gik meter forbi, og han smadrer den bare op i nettet der. Ret så ufortjent. De har godt nok siddet på alt, Real Madrid, men alligevel, vi kommer igennem for en enkelt chance, og William scorer så vanvittigt godt mål til 1-0. Hvor er det godt spillet. Hvor er det godt spillet, Jorginho. Der er kun én vej. Der er kun én vej. Der er Jorginho sparker og gør det til 2-0. Hvordan er vi foran 2-0 her? Jeg føler, at vi er blevet domineret i den første halve time. Det er vi også. Og alligevel, så vi får en 2-0 nu. Jeg ved godt nok ikke, hvad der sker for Real Madrids forsvar. Det er Jorginho, han har bare direkte vej igennem. Og afslutningen må man så give ham. Den fejler altså ikke noget. Ej, hvorfor? Det var simpelthen det dummeste, jeg kunne have gjort der. Hold kæft, hvor er det dumt. Hvorfor tror jeg overhovedet, jeg kan sætte ham der? Det, ja, okay. Det var så utroligt dumt gjort af mig. Hazard her får en runde, der er egentlig bare, hvorfor ikke? Prøv at skudde ud fra, ikke dårligt forsøgt. Shit, Barkley, han kan overhovedet ikke følge med Carvajal. Det er ikke så godt. What, dude? Hvad skete der lige der? Okay, fair nok, de får et kontraangreb, men hvad sker der for det mål der? Jeg ved ikke engang, hvem ham der er, Christo. Og så sparker han bare den der ind. Det er lidt trælsat, at Barkley overhovedet ikke kan følge med. Men han sparker den der ind. Fair play. Så bliver det fløjt til halvleg lige efter. Hold nu kæft, mand. Det var virkelig en meget emotionel rollercoaster af en første halvleg. Jeg kigger på vores holdopstilling her, eller på vores bænk, og sorry to say, men Barkley, han har været elendig i den her kamp. Han har simpelthen ikke haft noget at byde på, så det bliver nok meget simpelt, at vi skifter Kovacic ind igen. Jorginho, han spiller en så god kamp indtil videre. Jeg ved ikke, om vi rigtig har andet at skifte ind og byde med, for at være helt ærlig. Så jeg tror egentlig bare, det er det her, vi starter med. 70 minutter spillet her, jeg tænker, det er måske lige tid til et par ændringer. Igen, Jorginho spillede en fantastisk kamp, men han er også ved at blive pænt træt. Så vi prøver altså at få Loftus-Cheek ind i stedet for. Og så vil jeg gerne prøve at have en Pedro ud på kanten igen for William. Jeg ved godt, det er det, vi gør hver gang, men jeg kan gerne se, hvad han har at byde på trods alt. Samtidig skal vi også lige få Rüdiger ind på C-ben der, i stedet for David Luiz. Han er også ved at være rimelig træt. Så er det Hazard i dybden. Masser af plads til den Hazard her. Vi har en Kovacic med her, finder Higuain, sparker den på stolpen, Higuain, no fucking way, dude, har vi den igen, det har vi ikke, come on. Så er det Alexandro, Higuain er med os her, han finder Loftus-Cheek, det er faktisk en sindssygt god bold til Loftus-Cheek, og han scorer, gør det til 3-2, my man, Loftus-Cheek,
Sikke et mål, vi får scoret alligevel. Higuain, han skyldte godt nok ikke en forsvar i det sidste i stedet for, det er rigtig fint, men den der aflevering der, den fejler altså ingenting, og ikke mindst afslutningen. Vanvittigt godt sparket ind. Og vi kan altså selvfølgelig have en udskiftning her, det synes jeg egentlig, det vi burde gøre. Skifter Marcus Alonso ind her. Nu kan jeg lige godt bare lige gå ind her, for lige at få skiftet det sidste ind. Alonso ind i stedet for her. Higuain, jeg må sige, det er fint nok, han så lige får trods alt assistet der, men ellers har han faktisk spillet en elendig kamp. Men vi sætter altså Giroud ind her i stedet for. Godt spillet her. Kovacic med bolden. Lad os egentlig, ja, okay, vi prøvede at skyde ud fra, det blev så meget dårligt. Ja, 2 minutter til tekstid, burde egentlig bare holde på den her indtil tiden, sådan, så småt er ved at løbe ud. Det gør den her, jeg ved ikke hvorfor Hazard får den der, men fair nok. Ja, okay, jeg skulle lige så sige, om vi skulle have et mål at gå hjem på, det får vi ikke. Vinder trods alt stadig kampen 3-2 her mod Real Madrid. Sikke en kamp, vi får spillet her. Det allervigtigste, det er trods alt, at vi vinder. Jeg synes egentlig, det fortjener nok. Igen, vi blev kørt rundt i første halvleg, men så får vi egentlig styr på kampen. Kommer foran 2-0, og det egentlig der, så føler jeg bare, at det bliver cruise control derfra. Lige pludselig, så tænker Real Madrid, at vi scorer da lige hurtigt 2 mål. Okay, men så i anden halvleg alligevel, synes jeg faktisk ikke rigtigt, at Real Madrid kommer til sådan det helt store. Jeg synes egentlig, det er også der sådan skaber det meste, vi har. Det der skud på stolpen med Higuain. Så alt i alt, jeg er rimelig tilfreds. Og så er det altså tid til at komme lidt videre med nogle af de e-mails, vi har fået her. Først og fremmest, vi har fået nogle, vi har jo sendt til landsbejder til at kigge på Nicolas Pepe. Det gør ikke så meget, jeg har ikke rigtig tænkt mig at byde på ham. Timo Werner, oh shit, okay. Så Bayern er åbenbart ude efter Werner. Heldigvis har vi sendt et bud afsted, så lad os nu lige se, hvad der sker. Og det er også det, vi har fået at vide her. Vi har fået et bud på Marco van Ginkel, simpelthen fra Fenerbahce, på 12,6 mil. Skal vi være helt ærlige? Lad os bare acceptere det. Jeg kommer ikke til at bruge ham overhovedet. Det er fint, så slipper vi også af med ham. Det lyder meget negativt, du er ikke ment på den måde. Købsforhandlinger med Harrods er brudt sammen. Okay, så de var slet ikke villige til at forhandle videre, fordi jeg gav et for lavt bud til at starte med. Det er så lidt negativt. Okay, fair nok, vi må tage det, som det kommer. Vi har fået nogle præmiepenge også for at gå videre. 2,6 mil, det kan man altid bruge til noget. Og bare kan sige lidt tak for, at vi har skiftet ham ind i sidste kamp. Og jeg siger i hvert fald ikke tak, fordi han spiller en forfærdelig kamp. Flere transfernyheder. Hudson-Odoi er officielt blevet udlejet. Det er fint. Det var det, vi havde tænkt os at gøre også. Og ikke mindst er der også kommet et bud på ham her, Ugbo, om lån fra et hold, hvis navn jeg overhovedet ikke har tænkt mig at prøve at udtale. Men det er også fint. Lad os bare lege ham ud. Det bliver jo bare ikke til flere transfernyheder for nu. Jeg synes, det var lidt mærkeligt, fordi jeg følte, at vi sendte dem ud for sådan nogle dage siden, trods alt. Og faktisk ikke rigtig nogen svar, bortset fra lige på Havertz der. Resten må vi så vente og se, hvad der sker med det. Udover det, vi har en kamp her mod Juventus. Vi er altså gået videre. Det er semifinalen her. Der er 4 hold tilbage. Lad os lige hurtigt tage et kig på det, egentlig. Først og fremmest, det er Chelsea mod Juve, og så Barca mod Guangzhou. Okay, det var simpelthen Guangzhou, der gik videre fra den her gruppe her. Fordi de simpelthen vandt 3-0 mod Al Hilal i sidste kamp. What the fuck? Okay, de starter bare ud med at tabe 2-1 og 2-1 til henholdsvis os og Real Madrid. Og så går de ind og banker Al Hilal til sidst, og så går de videre frem for Real Madrid og ja, Al Hilal selv. Okay, altså fair nok. Men ja, som sagt, vi har Juve i næste kamp, og så skal vi møde vinderen af Barca og Guangzhou. Med andre ord, hvis vi går videre, skal vi møde Barca i finalen. Men ja, det bliver så det for den her episode her af Kongerne af Premier League. Jeg har ikke tænkt mig at gå videre, fordi ellers bliver videoen også lidt for lang, og desuden så er klokken sådan ved at være spistid. Jeg er meget sulten, jeg vil gerne noget at spise. Så derfor tænker jeg altså, at vi stopper den her. Jeg synes, det er lidt ærgerligt, at der ikke rigtig kom flere transfernyheder i den her episode her. Det har jeg egentlig håbet på, at der skete, men man kan så sige, så er der i hvert fald en masse at se frem til i næste episode, fordi der skal vi altså til at handle business. Ellers synes jeg faktisk, det gik fint. Vi har prøvet at spille verdensklasse nu mod 3 hold. Oven i købet Real Madrid, som egentlig er et godt hold. Problemet er bare, at i det meste af kampen havde de faktisk kun meget få førsteholdsspillere inden, ellers så var det alle sammen bare sådan unge spillere, som jeg ikke engang rigtig kendt. Så derfor synes jeg, at jeg kan ikke tage så meget med fra kampen, trods at de skiftede først Kroos og Modric og Marcelo og så videre ind sådan sent hen i kampen. Så altså, vi vandt kampen, det er det vigtigste, men jeg synes stadig lige, at jeg skal have nogle flere kampe til at bedømme sådan, hvad niveau jeg vil spille på. Men ja, sådan er det. Endnu en gang, jeg vil bare gerne sige virkelig, virkelig mange tusind gange tak for den support, jeg har fået på Kongen af Premier League episode 1. Jeg håber ligeledes, at episode 2 har ledt op til jeres forventninger. Jeg ved godt, at I har ventet nogle dage på det. Det beklager jeg. Jeg vil egentlig gerne have modet lidt oftere, men ja, der har været flytning osv. Jeg vil egentlig gerne have fundet ud om søndagen. Det er først i dag søndag, jeg optager den, så den kommer ud mandag. Og ja, det er sjovt nok også, at I sidder og ser videoen. Men ja, jeg håber i hvert fald, at I er nyt at se videoen. Hvis I har, så glem selvfølgelig lige at gå ned og smid et like på den. Subscribe til mere. Og vi ses.